about the real news. I dag beskæftiger vi os med temaet nordlys. Vi har spurgt eksperterne Magnus Zachariasen, Magnus Husfeldt og Julian Schutz om nordlys i Grønland. Jeg stiller om til eksperterne. Nordlys kan ses, når solvinden er kraftigere end normalt med store elektriske udladninger. Der svinger elektrisk ladede partikler mod jorden. Fællesbetegnelsen for sydlys og nordlys er polarlys. Partiklerne afbøjes af jordens magnetfelt og spiraler frem og tilbage mellem jordens magnetiske syd- og nordpol. Med tiden taber de kinetisk energi, blandt andet ved at anslå atmosfærens atomer. Når atmosfærens atomer afgiver energien igen ved emission udsender de stråling, blandt andet i form af synligt lys. I den nordiske mytologi har nordlys en helt speciel funktion. Aserne byggede en gærde omkring Midgård for at beskytte menneskerne mod jætterne. Dette gærde blev som resten af verden bygget af ujætten Ymas døde krop. Gærdet blev bygget af hans øjenvipper og ses af og til langt mod nord som lysets striber på himlen, også kaldt nordlys. Aura er et resultat af emissioner af fotoner i jordens øvre atmosfære i omkring 80 km højde fra ioniserede nitrogenatomer, som genindfanger en elektron, og oxygen- og nitrogenatomer. Det returnerer fra en exciteret tilstand til grundtilstanden. Atomerne ioniseres eller exciteres ved sammenstød med solvindpartikler, som kanaliseres ned i atmosfæren langs feltlinjerne fra jordens magnetfelt. Nordlyset påvirker ikke jorden. Mange mennesker tager ud for at kigge på det, men det påvirker ikke dyrene og menneskerne på nogen måde. Det var så vores dokumentation for i dag. Vi skifter tilbage til Jan Olsen med nyhederne. Det var så det for os i dag med Real News. Jeg håber, I kan lide det. Vi ses i morgen kl. 8. Dollar, there's what I need. If I share with you my story, would you share your dollar with me? Hey, bad times are coming, and I reap what I done sown. Hey, well, let me tell you something, all that glitters ain't gold.